Klokken er blevet 4:30, og endnu en dag der er vi på vej ud af en havn. Og denne gang så er det Kragenæs. Vi er vågnet op til en morgen, hvor der er varmt. Der er stort set vindstille. Og sådan skal det forblive faktisk det meste af dagen. Vinden vil så i løbet af dagen, den vil gå over i noget østligt. Og så skal det blive solskin hele dagen og helt absurd varmt. Så vi udnytter endnu en dag det at stå op. Og så få rykket, nogle sømil. Planen det er at sejle ned fra sydspidsen af Langeland. Vi sejler enten ind til Bagenkop eller lægger for anker udenfor. Og lige nu der er min stemning mest for at lægge for anker udenfor, for ligesom at få vinden. Og så få slappet af i løbet af dagen. Vi kan godt, eller jeg kan i hvert fald godt mærke, lige så langt nu, at det der med at stå op klokken 4 så mange dage i træk, ikke, og bare sejle, det begynder at sidde i kroppen nu. Altså nu er jeg ved at være godt brugt. Men vi skal lige, vi har lige det sidste stykke, og så er vi faktisk på destinationen. Og det er jo en af de ting, i hvert fald vi gør, det er udnytte de første dage til at komme ret langt, og så kan vi slappe af, fordi så er vi i små hakker på vej hjemad, kan man så sige. Så kan det ikke gå helt galt. Men det vil bestemt ikke gøre mig det helt store at få en dag, hvor vi kan man sige blæser inden, eller har i hvert fald en overliggerdag et sted. Det kommer, det er jeg helt sikker på. Nu skal vi bare udnytte den her virkelig smukke morgen. Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Jeg har kigget på vejret selvfølgelig, der er ingen vind, men ude i Storebælt kommer der til at være en del strøm nordgående. Så derfor har jeg lavet en rute, som følger kysten, og så stikker tværs over hurtigt, og så følger kysten på den anden side. Så det er jo sådan et lille trick. Altså, strøm er jo stærkest ude, hvor det er dybest. Klokken er nu 5:30. Vi har sejlet i godt og vel en times tid. Der er nok nogen, der vil sige, at det er ekstremt tidligt at stå op på en sejlferie. Og det er på en måde også. Men bare i dag har jeg nu oplevet at se en solopgang på den lille, jeg ved ikke hvad den kaldes, den lille bro eller vej imellem Fejø og Lilleø. Simpelthen at se solopgangen der, sejle forbi Råø, og så have Råø stående med solen lige ovenover. Det er altså smukt. Det er altså stille og roligt vejr herude. En super flot solopgang. Så kan det godt være, at jeg er træt allerede omkring klokken 3 om eftermiddagen, når man lige tager en time på øjet, men det er det altså bare noget på den der konto, der hedder livsminder. Det er, og jeg har allerede fået 2 for morgenstunden af. Der er kun gået en time. Så ligger vi for Svej her uden for Bagenkop på Sydlangeland. Og det larmer lidt i baggrunden, for der er 3 små motorbåde på vej ind i Bagenkop Havn. Vi har simpelthen valgt at ligge ude for anker, for det er rimelig varmt. Jeg vil godt indrømme, at jeg er nede på en top, og der er ikke mere en bikinitrus nede under. Det er varmt. Jeg har dog lige rykket ud i solen et øjeblik. Det kan godt være, at vi er tidligt på dagen.
Men der er altså både, der er begyndt at ankre her sammen med os. Det er både tyskere, nordmænd og hollændere. Så vi er en god blanding her på ankerpladsen allerede. Og så fik jeg lige øje på noget. Jeg synes, I skal have lov til at se med. Nu vender jeg lige væk fra mig, så I kan se. Pyha, det blev godt nok varmt her til sidst. Da vi rundede det sydlige punkt af Langeland, som jeg simpelthen har glemt, hvad hedder nu. Der kom vinden, og den kom, vinden? Der kom varmen, og den kom hårdt. Vinden der var fuldstændig væk, og så er det bare blevet varmt. Nu er vi sejlet hen til Bagenkop, og vi har valgt at lægge for anker udenfor, simpelthen fordi vi tror simpelthen på, at det bliver for varmt inde i havnen. Og så lige uden for havnen, der er der sådan bare en lille bitte smule luft, og vi kan se, at vi er ikke de eneste, der har fået den her idé. Vi kigger lidt på vejrudsigten, og jeg tror i dag lover de lige knap 30 grader, og i morgen der snakker de om at slå rekord i Danmark med den varmeste dag nogensinde. Så nu skal vi bare sidde hernede i skyggen. Så det er nemlig, altså det er jo det, man gør. Det er jo faktisk sådan, at jeg før er blevet spurgt om man som sejler ikke tager meget sol, fordi de kan jo se, at man er fuldstændig brun i hovedet, eller nærmest set sort i hovedet, ikke? Og der må jeg jo sige, at som sejler, de her dage, der prøver vi så vidt muligt bare at søge skygge. Men det er jo ikke altid, det er muligt, fordi når man sejler båden, jamen, så er der ikke skygge, og man er jo ligesom tvunget til at være derude. Så det bliver nok noget med at være meget om læg af. Så bare slap af. Måske lige hoppe i vandet en gang imellem. Og så drikke en masse væske. Efter vi er ankommet her til bugten her ved Bagenkop, har det jo været en ren afslapningsdag. Det har været varmt, så vi har i bund og grund bare slappet fuldstændig af og gået i total feriemode. Det har været hyggeligt her på Ankerbugten, eller Ankerpladsen. Der har været fuldstændig vindstille og enormt varmt. Så jeg har været ude og bade et par gange. Jeg er jo desværre den eneste ombord, der tør at hoppe i vandet. Men så må de jo bare bade lidt alene. Og det var dejligt lige at blive kølet lidt af. Ellers har det været rigtig varmt. Nu er det blevet aften, og man skulle jo tro, at stillheden har lagt sig, på Ankerpladsen. Men det er faktisk først nu, at der er begyndt at komme liv. Nu kan man høre musikken. Både, jeg tror, at der er flere, der konkurrerer om, hvem man kan spille højst. Det er ikke ankerbådene, eller ankerlæggerne, det er rent faktisk inde på land. Så det er fint. Planen er, i morgen tidlig, så sejler vi det sidste lange stykke mod vest. Vinden kommer til at være i øst, og så kan vi have kinakkerne op, og så sejler vi ned til ned mod Flensborg. I morgen lover de 36 grader i Flensborg, og derfor har vi valgt også at tage endnu en dag ude på en ankerplads, så vi lige er lidt væk fra byen af. Og så er vi
så er vi faktisk så langt væk, som vi overhovedet kommer på den her ferie. Så begynder vi os i små etaper at bevæge os hjem af. Men det er faktisk først nu, at ferien den rigtig starter. Og jeg glæder mig til det. Men det starter rigtig godt, det her. Det er altså virkelig, virkelig ferieagtigt nu. Den næste morgen står vi endnu en gang tidligt op. Der er helt stille på ankerpladsen, mens vi langsomt gør os klar til at tage afsted i det første morgenlys. Vi har en tur på omkring 40 sømil foran os, til vi ankommer til Flensborg Fjord. Der lå stabil, jævn vind fra øst, så for første gang i lang tid skal genakkeren luftes. Vi sejler stille og roligt for motor, mens vi rækker genakkeren til. Men da vi hejser den, kan vi ikke få den helt til tops. Det er ikke lige til at se, hvad der er galt. Nu har vi 2 valg. Enten lader vi være med at bruge genakkeren, eller Jamen umiddelbart så virker det jo som en nem opgave at få genakkeren op, og så komme afsted. Og det burde det også være. Men faldet til genakkeren, det havde ligesom sat sig i klemme mellem faldet til fukken. Så var det sådan kommet rundt på en mærkelig måde. Jeg kan ikke rigtig forstå, hvordan det kan lade sig gøre. Det kan også bare være, fordi jeg er træt, jeg ikke lige kan lure det. Men på en eller anden måde var det sat sig fast. Og der kunne vi, altså uanset hvordan vi havde hævet ned fra dækket af, havde vi aldrig nogensinde kunne få det fri. Så jeg måtte en tur i masten, og det har jeg aldrig prøvet at være, mens vi sejlede. Altså heldigvis er der jo sejlet ved medvinden, ikke? Og for motor, men det er ikke behageligt deroppe. Man skal i hvert fald holde sig lidt fast, også selvom der stort set ikke er nogen bølger. Men vi fik løst problemet, som man nok kan se. Og da det først var løst, så var det jo ingen sag for den genakker op. Det er easy peasy. Nu sejler vi. Vi skal sejle stort set... vi skal sejle den her kurs i 23 sømil. Og så er vi faktisk ved kan man sige, starten af Flensborg Fjord. Og så skal vi nok til at overveje at have genakkeren ned, fordi så skal vi snirkle os, og så kan vi bare sejle på fugt det sidste stykke. Jeg tror vi går 5,5 knop, synes jeg ligesom så sidst. Og det er varmt, og jeg har alt for meget tøj på lige nu. Så nu skal jeg lige slappe lidt af, drikke lidt vand, og så kan vi få ryddet lidt op. Interessant morgen. Jeg beklager, jeg fik ikke filmet deroppe fra. Jeg havde rigeligt at gøre med at holde mig fast.